Ja, nu skal vi tage i gang med noget chilismanding. Hvordan har du det, Idris? Jeg har det sgu ikke så godt. Det har jeg sgu ikke. Hvordan Salam? Fint nok, jeg klarer den. Du klarer den? Ja. Det er okay. Okay, hvad der? Vi har vores chili her. Og vi har det helt klar. Du er klar til at skære, eller hvad? Ja, Max. Lad os komme i gang. Max. Max, kom. Hvor Færdig fod. skal jeg sidde sådan her? Kom med the goods. Den der person kniver min fod. Ja, færdig fod. Hvor skal jeg kan ikke sidde sådan der? Guld. Færdig FIFA. Men hvad er det lige først? Ja, hvad? Prop den i vandet. Ja, prøv den lige i vandet. Der kommer plads til folk. Man kan ikke se, når vi gør det, der er klar, så jeg skal se det også. Claus skal nok se det. Okay, men vi har... Skal vi ikke dele To af dem? Den der to af dem kun. Ja, men det er jo sådan midt over. Nej, det er for... Men. De ser bare lækre ud. Ja, rigtig lækre. Det er lige... Kom, det er lige bare. Ja, det er for meget med en hel lort. Halv. Men undskyld, telefon ringer. Nej, ikke tage den, du kan ikke tage den. Du kan ikke tage den. Du kan ikke tage den. Du kan ikke. Du vil gerne, men du kan ikke tage den. Så vi kan se det vores gode ven, Nasser. Hallo, Nasser. God vis. Hvad så, hvor er du henne? Hvor er du henne? Så vi kan se shoes, som vi kan se. Det var vores gode ven, Katrina. Hvor er du henne? Okay, det skal nok komme, men her, du er lige i gang med at blive optaget lige nu. Vi er i gang med at optage vores video. Chilismanding. Okay, skal den være så langt? Ja. Okay. Arrangeret kommer nu, skal vi vente på ham også. Vil du være med chilismanding? Så kan han godt optage. Start forfra, så kan han godt optage. Nej, det er fint nok. Det er nok til Nej, han optager. Han kommer nu, siger han. Han Det kommer er nu. fint nok, men han vil ikke smage. Det er vi har 4 nu. Kom. Han vil ikke smage. Okay. Nej, du ikke nu. Nej, what er det store, Han mand? vil gerne smage, han vil gerne smage. Fuck, de er store. 4 styks. Det er det, mener I ikke. Kom, drenge. Dreng, husk, det skal... Nej. Den er styk. Vi tager lige stor alle sammen. Jeg skal have den der lige. Nej, kom nu. Jeg skal ikke have mere end det her. Okay. Dreng, husk en ting, ikke op? Tyk rigtig godt. Hey, hæld nogle mælk, som vi kan tage med sammen. Hey, husk, ikke rør ved jeres ansigt eller øjnene nu, fordi jeg har rørt ved den her. Kage, jeg har kage klar. Jeg har kage med. Prøv at det der, det mener I ikke, det her, det går. Vent. Fuck, det er stærkt. Slap nu, er det bare chili, bare. Husk at blive ved med at tykke, Ja, okay? den her, den skal virkelig gøre. Ja, skal jeg da her med den her? Wow, de der katter, de skal væk. De der katter, de skal væk, mand. Du skal have det. Nej, hey, I må ikke tage kerner. Okay, jeg har ikke fjernet noget, dreng. Jeg har ikke fjernet noget, så I må ikke tage kerner væk. jeg har ikke fjernet noget. Næste er det min mutter. Jeg har ikke fjernet noget. Ja, hallo? Jeg ved godt, der er alt for lang tid, før vi spiser den der. Jeg er ikke lige det at se i 10 Men, Vi laver lige en timeout. Bare fjern den der. jamen, den der, Nej, du det er er fint min Ej, gæst. der er Giv ikke mig, folk, det kom, vi spiser det nu. Fødselsdag. Vi spiser det nu, okay? Nu, der er ikke Lige nu her. Nej, nu. Nej, Kom nu. Nu. Kom nu alle sammen. 1, 2, 3, nu. Okay. Husk at dykke. Det er jo roligt, sådan. Man kan godt nok mærke, at afghanssolen kommer lige. God smag. Ja, Følelig smag. hvis du lægger ørerne til, ikke op? Men den er ikke... Den er rammer endnu. Tag den tættere på, Wallav. Man skal åbne for dig selv. Det er ligesom de der tegnefilmer. Det er ingenting, det er ingenting. Kom og se de nærmere detaljer, drenge. Vi får lige vores mælk nu. Ja. Herhen. Mælk. Okay. Fuck! Skal du have? Det er ikke særlig stærkt, når der har så meget pussy. Jeg bare prøver den, den er lige der. Jeg var prøve. Ja. Og det var chilismanding for i dag. Tak for i dag.
Det brænder sgu. Wallah, jeg ryster helt. Ja, jeg vil trykke stop nu. Bare tryk. Nej, stop på smerten. Fuld reaktion. Han kan hjælpe det hele. Jeg skal faktisk aldrig prøve igen. Skal jeg holde det? Hils på kamera. Den er god. Hils på kamera. Den er rigtig god. Masser af mælk. Slap af, mand. Prøv at slukke på den hele ærlig, man. Faktisk fuld effekt. Så længe man har mælk i munden, det gør det godt. Men lige så snart man ikke har det, Bare stop. Skal vi lige tage en nær look af vores fucking klar, mand? Oh shit, mand. Wallah, jeg har også mælk på min krop. Fuck, mand. Det er fucking ikke sådan, når man drikker.